36.58. Yes.
50.
20.
er faktisk imponerende. 32. Så vi bliver det så meget. Ja, det er. Hvad skulle man gøre? Men så fik man så kan man gøre. Thank you.
92. Six. Thank you.
66. Six. Sure.
bliver varmt, når man er tilbage, så bliver det. Hjemmebane, som man kender og bruger. Jeg kender det. Jeg Yes.
Det er dog et roligt. Det er en mand, der ikke kan slå sig hjem med fyret. Det er op ad bakke, det der.
43. Nej, 6. Thank you.